Her får du en lille snip fra min strikkebootcamp 2018, Bliv en ørn til at strikke sokker. Og det var 3 år siden, at jeg var live med det her kursus sidst, og nu er det på tide at få kurset live igen. Så her i 2021, der er det simpelthen bare Bliv en ørn til at strikke sokker, der er min strikkebootcamp. Så se med her, hvis du vil se en lille snip af, hvordan det så ud i den første uge i 2018. Og i videobeskrivelsen under videoen her, der finder du link til, hvor du kan læse mere om bootcampen, og du finder også link til, hvor du kan få en helt gratis mini-workshop, hvor du lærer at strikke 3 forskellige hæltyper på sådan nogle små bitte mini-sokker. Så nedenunder videoen her, der er et super godt link til dig. Jeg håber, I kan se med. Det handler jo om kanter. Eller ikke om kanter. Det er noget sludder røv. Det handler om måltagning, når jeg siger kanter, så det er, fordi jeg har et spørgsmål til nogen, der har spurgt om noget med kanter i dag. Og I har jo alle sammen fået en mail ud, og jeg kan forstå, at der er hos rigtig mange af jer, der er den ind i reklamefilteret. Det man kan gøre ved det, det er, at man går ind i sin mailboks, og så accepterer man lige, at man rent faktisk får mail fra mig. Og det er jo fordi mailene, de er sendt ud via MailChimp, der er et mailprogram, som jo er reklame, og derfor så kan det ende i reklamefilteret. Så, men I har alle sammen fået en fil med sådan en tegning her i. Yes. Og når jeg kigger til siden her, så er det fordi, at jeg ser på noterne, der hører med til tegningen, fordi der er nemlig blevet stillet en del spørgsmål. Og nu er det sådan, I har taget målene i den her uge. Men det er faktisk ikke i den her uge, vi skal arbejde med de her ting, men det er for, at den uge, hvor vi skal arbejde med dem, nemlig i den 4. uge af bootcampen, for ligesom at den ikke bliver sådan fuldstændig pakket, så har jeg lige kørt nogle af dem ud her på slutningen af den første uge. Og så får I jo nye opgaver på onsdag. Det første spørgsmål, der var, det er, hvornår kommer der en opskrift på sokker, eller skal vi kun strikke efter egne mål? Der kommer en opskrift på sokker, den kommer i uge 4, og det er basis sokkeropskrift, både fra tåen op og fra skaftet og ned. Så den kommer i uge 4. Og grunden til, at I skal tage jeres egen mål, det er jo fordi, at den både, altså for mig der er det vigtigt, at en sok den sidder godt, og det går ud for også for jer. Og som I kan se nu her, når I alle sammen har lavet jeres strikkeprøve, så er det ikke alle, der har super let ved at ramme strikkefastheden, og det er mig selv inklusiv. For jeg er jo faktisk en af dem, der synes, at de der 28 masker på 10 cm, det synes jeg ikke på pin 3. Det er nemt at ramme. Så derfor så er det jo igen, at I har fået den her for, at I rent faktisk kan regne ud til den strikkefasthed, der passer jer allerbedst. Men det betyder altså, at du skal i gang med en lille smule regning, hvis du har lyst til det, hvis du ikke bare vil følge opskriften, som den er. Og det er jo her, hvor vandene de deles. For nogen så er det super fint med noget regning, og nogen de vil også bare rigtig gerne bare have opskriften, præcis som den er. Så det er sådan, det er. Så næste spørgsmål. Og I må endelig se til her også, hvis I har nogle spørgsmål. Og hvis jeg ikke svarer på det, så er det, fordi jeg ikke har set det, så skal I bare lige skrive en gang til. Fordi den ruller rimelig hurtigt teksten her på telefonen ind imellem. Og man kan også stille dem efterfølgende, selvom jeg ikke er live mere, så kan man godt stille dem efterfølgende. Og håber jeg, at jeg ser dem. Det prøver jeg i hvert fald på. Man har købt, spørgsmålet det lyder på, hvis man nu har et strømpegarn til den samme strikkefasthed, man har købt 2 forskellige, så den ene har en løbelængde, der er længere end den anden, men de har samme strikkefasthed. Og det kan de sagtens have, det er fordi garn det åbner sig forskelligt. Derfor så kan det godt opnå at have den samme strikkefasthed. Det man så skal være opmærksom på, det er løbelængden, den er forskellig. Måske skal man med det ene strømpegarn kan klare sig med 1 nøgle til et par små strømper, altså under størrelse 35. Men med det andet nøgle, der har en kortere løbelængde, der skal man faktisk måske op og have hul på nøgle nummer 2. Det er det, man skal være opmærksom på. Så det er dejligt at se, at der er så mange, der alligevel når at se med live nu her. Det næste spørgsmål, det er, at der er nogen, der har lidt problematikker med kanten, og derfor så har jeg også lagt en meningsmåling ud, og det er, om der er stemning for en ny Facebook Live med kanter, hvor jeg simpelthen tager jer igennem den der syede ribaflukning trin for trin, og så kan man sidde derhjemme og sy med.
Og så er der nogle stykker, der også godt kunne tænke sig at se, hvordan jeg laver denne her kant. Så den kunne jeg også hurtigt vise i sådan en Facebook Live, for den er ret nem. Jeg har lige strikket sådan et par nye sokker her, hvor den er på. Og det her, det er faktisk den opskrift, I får på to og basic sok med en, en bondtår og en kilehæl med hælflap. Og jeg har taget den med nu her, fordi så kommer vi nemlig til det næste spørgsmål. Jeg krydser lige af her, jeg har svaret. Pia, du siger ja tak. Skal bare ned i meningsmålingen også, og så lige sige klik, klik, ja tak. Sådan der. Spørgsmålet. Nu er vi på arbejdstegningen her. Og det er den, der hedder nummer 1, vendepinde over hælen. Og det her, det er et cirkamål. Og man siger til en kvinde, der måler, der laver man vendepinde over cirka 1,8 cm. Og det er et cirkamål, og som nogen siger, så det er også rigtigt. Det kommer an på, hvor mange gange man vender. Lige præcis. Og nu ser jeg lige her. Her, der har I min her. Og den er altså vendt over det her stykke her, og det måler faktisk 2 cm, så det er altså lige lidt længere. Men grunden til, det er godt at vide, når det er, man skal lave sin egne mål, det er jo, når man så skal i gang med kilen her. Hvor mange centimeter er det så, man har at gøre med, når det er, man skal tage ind eller tage ud til kile? Det er jo derfor, at det mål, det er rigtig vigtigt. Og det er også et cirkamål, og I vil kunne se målet, så snart I får strikket jeres prøve. For I kommer til at lave den her hæl her som en prøve. Maria, jeg har set det spørgsmål, jeg skriver lige ned her, mål 4. Så derfor så kommer I til at få styr på det, når vi laver hæle i næste uge. Så der vender vi tilbage til det spørgsmål, i hvert fald hvis der stadigvæk er spørgsmål omkring det eller problematikker. Mål nummer 4, fodens omkreds, der hvor foden den er smallest. Jeg laver jo ikke, jeg er ikke så super smidig. Nu skal jeg lige se her, om jeg kan få min fod op. Kan I se den? Jeg er smallest lige her. Altså jeg begynder at gå ud her, men her, der går jeg ikke ud. Så det er lige her omkring. Sådan der. Gav det mening? Så, og jeg har også prøvet at tegne det her, at det er sådan cirka lige her på foden. Lige her på foden. Så. Yes. Så det var mål nummer 4, fodens omkreds. Det var det, du spurgte om. Det var Maria, ikke? Yes. Så spørger Mikkel om et skema uden tal. Mikkel, der skal jeg lige vide, hvad det er. Er det den her, du mener? Eller er det et andet skema? Jeg venter lige lidt. Jeg tager en tår vand. Ja, okay. Og både Maria og Mikkel, de siger ja på en gang. Denne her, der er det meningen, at man skal tegne rundt om sin egen fod. Og nu skal jeg lige hernede her igen. Hvad sagde du lige her, Addy? Skal du stå på foden? Yes, man skal stå på foden. Eller det vil sige, at jeg sidder ned, og så bøjer jeg mig ned og tegner rundt om foden. Jeg ved godt, foden den kan blive en lille snært større, når man står på den, men det er altså ikke ret meget. Og målet, som der i virkeligheden bliver større, det er jo, at foden den breder sig ud. Og det mål, det tager du, mens du sidder, fordi det tager du på foden og ikke på tegningen af det. Men Mikkel, det er meningen, du skal tegne rundt om din egen fod, og så bare skrive målene ned selv. Og de her streger her, det er jo lige meget næsten, hvor du sætter dem hen. De behøver ikke at være 100% på tegningen, men bare du får din mål ind, sådan så de er rigtige. Du bliver forvirret over min tal. Du mener, der hvor der står 23 og 22, det er dem, jeg skal fjerne. Så du bare får en helt uden tal, og hvor der bare står... eller er det det der 5, 4, 3, 2, 1? Jeg skal bare være sikker, sådan så det er, at jeg kan gøre det rigtigt. Det er tallene. 1, 2, 3, 4, 5. Er det de tal, Mikkel? Bare ja eller nej? Hvordan jeg har det på samme måde. Og så er jeg jo ikke så smidig, på trods af det der yoga. så du mener de der 23,1 og 23,2. Men hvis du tegner din egen fod, Mikkel,
Eller er det fordi, du gerne vil have det med, jeg har skrevet på? Jeg vil gerne lave en, hvor jeg lige fjerner tallene, fordi at det her, nu skal I se noget magi. Det er en kuglepen. Der er viskeleder på her. Så jeg visker dem bare ud og tager et nyt billede. Og så lægger jeg billedet op i Facebook, og så kan I hente det der. Så. Yes. Det var det. Og så Sara, hun skriver og spørger til strikkefastheden, fordi hun synes jo faktisk, at det er pænere på de tynde pinde, end der på de tykke pinde, og hun skulle faktisk, hvis hun skulle have strikkefastheden helt op på pind 4,5, fordi hun er det, man kalder en faststrikker, så kan jeg godt forstå, at hvis jeg var dig, så ville jeg se på den prøve, som jeg synes er aller pænest, og så vil jeg faktisk arbejde videre med den, og du får nogle tal nu her i næste uge, når vi skal i gang med, med hælene. I får alle tallene til hælene, altså hvor meget man slår op til at passe til de forskellige skostørrelser, og så skal jeg nok lige hjælpe jer lidt derudad. Så, yes. Er der flere spørgsmål? Og hygger I jer? Så. Jeg er jo ved at rydde op inde i gruppen. Amalie, du forstår ikke mål 3. Måle, og hvor foden den begynder at, nu skal jeg måles der, hvor foden begynder at vokse omkring målene mellem 2 og 3. Yes. Så det vil sige så, målet det tages mellem de to her. Og kommer foden igen. Der hvor foden den begynder at vokse. Det er jo her, der kan I se, der bliver den ligesom tykkere. Så det er her, at man ligesom begynder at tage målet, så det er hvor langt der er herfra og hertil, hvor knoglen den ligesom, hvor foden den møder benet. Kan I overhovedet se det? Jeg kan nemlig ikke så godt se mig selv. Det er mine fødder. Gav det mening i forhold til mål nummer 3 nu? Jeg vidste, det var godt at have en Q&A omkring de her mål her, fordi en ting er, hvad der står, og en anden ting er så lige rent visuelt at få den ind. Nå. Jeg er jo i gang med at rydde op, og der kommer et billede op lidt senere i dag. Jeg kan bare ikke lige få lov til at downloade inden for Canva, hvor jeg laver mine billeder. Yes. Amalie, du siger, det er målet mellem 3 og 4. Nej, mellem 3 og 2. Fordi vi har jo 2'eren hernede, hvor der er foden, den møder benet. Og så har vi mål nummer 3 her, hvor foden den begynder at vokse. Og det er det mål til kile, man skal bruge. Og det er jo simpelthen for at få. Og det, man bruger den til, det er faktisk bare kilehælen. Det er, hvor langt man har til at tage ud til sin kile. Det er ikke så tydeligt på de her sokker, men det er lige dem, jeg havde ved hånden. Her der er der ligesom taget ud til en kile her. Nu skal jeg lige se her. Sif. Ah, jeg er lige ved at læse her. Er det korrekt, at målen tages på hælen og ind mod foden? Og så måler bredden på undersiden af foden. Er det det mål, vi skal bruge? Jeg skal lige læse den en gang til, for at være sikker på, at jeg har forstået det rigtigt her. Det er SIF. Det er dig, jeg spørger nu. Mål nummer 1. Ja. Man måler fra hælen her, og så måler man ca. 1,8 ind. Men når du har strikket din hæl, og det er den med kilehælen, som vi skal strikke nu her fra på onsdag, så vil du se, at du måske laver vendepinden over færre eller flere masker, fordi det kommer faktisk an på, hvad din strikkefasthed den er i højden også, og hvor mange pinde du vender hen over, og så videre. Så derfor så kan man få noteret ind i sin arbejdstegning, når vi når dertil, så kan man notere ind, hvor mange centimeter man bruger til at vende på i det strømpegarn på de pinde med den strikkefasthed. Gav det mening? Og så, hvordan finder du dit mål nummer 3? Den tror jeg, jeg har svaret på. Søs, så du med fra starten af? Og Henriette, det giver mening nu. Super. Og Sif, ja, og tak. Så skal jeg bare lige være sikker på, Søs, jeg spørger bare lige, om du har set med fra starten af. Men du forstod ikke, så vil jeg gerne forklare igen. Det var bare, hvis du ikke har set med fra starten af, så vil jeg sige, så kunne du bare lige se bagefter. Men jeg viser den igen. Mål nummer 3. Og jeg tror lige, jeg skal sidde lidt anderledes. Sådan her. Her der begynder min fod at vokse.
det er lidt forskelligt, for I kan se her, der vokser ligesom ud til vrist. Det er på det stykke her. Så begynder man at måle her, og så tager man, der sætter man en streg på sin tegning, og så sætter man en streg igen der, hvor benet møder knoglen. Og så er det det stykke, hvor langt er der mellem de to stykker, det er det, man måler i centimeter. Kan man strikke kilehæl på to strømpe med to strømper på en magic loop? Det kan man godt, men jeg foretrækker, altså når man så er sat op til magic loop, fordi så kommer man jo til at sidde og strikke frem og tilbage. Kommer vi ind på U5? Ellen. Det kan man godt. Godt, søs, det var godt. Super. Og Amalie, så gav det mening. Det var godt. Super. Det er mega godt. Yes. Og der er, jeg tror, vi har fået en mere med herind, og det var fordi Ellen, hun skrev til mig, at der var nogen derude i cyberspace, der havde svært ved at finde vej ind, og så lykkedes det. Så Gert, hun er også kommet med. Det var rigtig godt. Den her, den får jeg lige lavet, hvor jeg fjerner min egne mål fra, som der var givet som eksempel. Og så lægger jeg billedet ind på Facebook. Og så fortsætter jeg jo med at rydde op. Og jeg får lagt et billede ind, hvor der står, jeg har købt garn. Fie, det får du i den live, jeg laver. Det er lige præcis. Lige præcis. Det er et spørgsmål om kanten. Og så i det billede, der ligger man alle sine garnkøb nedenunder, så det ikke fylder op på siden. For jeg forstår godt, jeg har også altid lyst til at vise, når jeg har købt nyt garn. Men så følger det ikke op på siden, fordi det gør det forstyrrende for dem, der så er inde. Starter vi med tå op eller skaft ned på onsdag? Pernille, du bestemmer selv. Du får lov til at prøve begge dele. Så. Er det kun målt på længden af foden, der skal fratrækkes 10%? Nej, det er både målet i længden og i omkredsen. Og det er jo fordi, at sokker, de giver sig lidt, og det får ikke en god elastik. Hvis man har det fuldstændig eksakte mål, så bliver de sådan lidt for store. Kommer der flere spørgsmål? Super. Jeg har også lavet en tråd, der hedder Strikcafé Chat, eller sådan noget lignende hedder den. Og det var faktisk, hvor jeg sådan havde tænkt, at man kunne bare lige, hvis man sad alligevel lige og var ved Facebook, og så kunne man poppe ind, og så kunne man chatte med hinanden der, mens man sad og arbejdede. Og så kunne man jo hjælpe hinanden lidt, eller lige vise billeder af, det her, det har jeg nået nu her. Sådan lidt en hyggegruppe. Så nogle af os, vi er jo på Facebook, også for hyggens skyld. Yes. Jeg ser lige, om der kommer flere spørgsmål. Og hvis der ikke kommer flere spørgsmål, så logger jeg af nu her inden så længe. Og så får jeg lige sat op til en Facebook Live med kanter, men det bliver ikke i dag. Og jeg er ikke helt sikker på, om det bliver i morgen. Det kan være, det bliver onsdag. Det skal jeg lige have styr på. Jeg skal lige have styr på mit arbejdsskema. Så, yes. Det ser ikke ud, som om der kommer flere spørgsmål, men der er jo lidt forsinkelse på, så jeg venter lige et øjeblik. Scroller lidt op her. Og man kan spørge senere, fordi man ikke har haft tid til at se på det. Det kan du tro. Det kan du tro. Så. En hyggegruppe eller en hyggetråd. Ja, lige præcis. Det er sådan en, jeg vil sætte op, og det er den sådan ligesom café-agtig, hvor man så kan sidde og hygge med hinanden. Så det er sådan lidt en hyggetråd. Så det bliver en tråd, ikke en gruppe. Ikke en gruppe mere, men en tråd. Hvad handler det om på onsdag? Der handler det om hæltyper. Det med de 10%, det fik du ikke fat i, Pernille. Det handler simpelthen om, at man skal fratrække 10% fra den længde, man har på foden, altså den hele længde, og på omkredsen. Og det gør man ved, at du bare ganger tallet med 0,9. De gode noter. Yes, det er dem, der er på den sidste side. Og den, jeg har jo ikke printet ud. Det må jeg indrømme. Jeg troede faktisk ikke, at der rigtigt var nogen, der printede ud. Jeg troede bare, at de fleste havde det liggende på deres iPad. Så beklager med den mørke side. Altså, det er sådan et skema, som jeg tænker, man kan have mange af. Og så er det, hvem man strikker sokker til. Og så kan man skrive alle de her mål, der er for foden. Dem kan man skrive ind. Så kan man skrive ind, hvad det er for noget garn, man strikker i. Og hvad det er for nogle pinde, og hvad det er for en strikkefasthed.
Og så har man det liggende sammen med strømperne. Så. Hvornår skal man trække dem fra, spørger Pernille. Det skal du, når det er, at du har taget dine mål. Sådan så du ved, hvor langt de er, når du skal, inden du skal til at strikke. Så hvis du nu har en hel længde på 23,2 cm, så ser du 23,2 gange 0,9. Og det er din hele længde. Den kommer du til at skal bruge, men målene som sådan skal vi ikke bruge før i uge 4. Du har 10 kopier. Super. Du skal strikke 10 par sokker, tænker jeg. Ja. Så. Og så når man har de her, sådan, jeg kan godt lide at have sådan et skema, hvor jeg skriver sådan nogle ting ned. Og man kan jo godt gå ind og skrive i sin pdf på computeren, det kan man sagtens. Det kan man for eksempel gøre, hvis man har på sin iPad eller på sin telefon, hvis man bruger Goodreader-appen, så kan man komme ind og skrive i pdf'en. Den hedder Goodreader. Det er en god app. Den ligger jeg ind under den, jeg har om gode tips og tricks til Facebook, for eksempel. Der kunne jeg godt lægge den ind, eller der er en eller anden liste. Det skema, som du taler om, side 4 i mailen. Så, nu kører det stærkt igen her. Så er det gav det mening? Så Pernille, du spørger, altså ligesom når man syr rib på stof, præcis ligesom når man syr rib på stof, så trækker man lidt fra. Man kan skrive målene ind med farver, det oprindelige mål, og så minus 10%. Det er nemlig rigtigt, det er en god idé, så har man nemlig det rigtige mål, og så det, man har minus 10%. Det kender jeg godt, at man ikke har opdaget, der er flere sider. Det er lidt ligesom, når man bare skal scrolle ned på en hjemmeside for at finde svaret. Det kniber også for mig nogle gange, for ikke at sige ret tit. Jeg glemmer at scrolle ned. Så, yes. Super. Og målene, dem kommer vi jo til at arbejde med i den fjerde uge. Nu her, der går vi ind i den anden uge, og der kommer vi til at arbejde med heltyper fra på onsdag. Og i den tredje uge, der kommer vi til at arbejde med tårtyper. Og så i den fjerde uge, der skal vi ligesom kombinere det her, og så kan man vælge at strikke efter eget mål, eller man kan vælge at strikke efter en opskrift. Så man behøver ikke nødvendigvis at strikke efter egen mål. Og dem, som der ved allerede nu, de skal ikke strikke efter egne mål, de skal bare øve sig. De strikker bare efter den mindste størrelse, som de får på onsdag. Og hvis man vil, hvis man synes, det er rigtig svært med det her strømpegarn og strømpepind, og man bare skal øve sig på teknikkerne, man skal ikke regne, man skal ikke prøve den på, om den passer og sådan nogle ting der, så kan det være en fordel at gøre, ligesom jeg gør nogle gange, når jeg viser det. Gå op i et tykkere garn med nogle lidt tykkere pinde til at øve sig med, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad det er for noget garn så. Og fuldstændig ligegyldigt, hvad det er for nogle pinde, når man har noget med strikkefasthed og sådan noget. Men det kan man gøre, når man skal øve sig. Det kan være en god idé, om man ikke har lidt liggende i lageret. Eller kender nogen, der har et lager liggende. Yes. Jeg tror, det er ved at være det for i dag. Jeg kan se, nu står spørgsmålene stille, så virker det ikke, som om der er flere spørgsmål. Kan det passe? Så afslutter jeg for i dag, og så vender jeg lige tilbage med, hvornår jeg laver en Facebook Live om den syede aflukning og om PK-kanten. Og på onsdag, der kommer der mail med den næste opgave med hele typerne. Tusind tak for i dag. Fortsat god strikkelyst. Vi ses.